Alle mennesker har en historie at fortælle. Og nogle af disse livshistorier kan du høre her i denne podcast, produceret af Christine Sølsten Engel Kofod. Velkommen til at lytte med. Vi er igen på besøg hos Birger Daniel Petersen i Hillerød, og nu har vi andet afsnit af Birger Daniels livshistorie. Mit navn det er Christine Sølsten Engel Kofod. Birger, jeg kunne godt tænke mig at høre, dengang du gik i skole og startede i skolen, der lå du rigtig godt i svinget med at indtage viden og blive dygtig. Men det ændrede sig, mens du gik i folkeskolen. Ja, det gjorde det i og med, at min mor blev syg. Altså, hvor fokus lige så kom til at flytte sig fra de hele nære ting, som for eksempel at få lavet lektier og komme afsted til tiden og alt det der. Det førte så med sig, altså jeg faktisk gik langt tilbage. Der var meget, meget, jeg aldrig fik med mig fra min skoleundervisning. Og der var nogle ting, som jeg udviklede. Jeg kan huske, da jeg sluttede i 9. klasse, hvor der gik jeg, det var det sidste klasse, jeg havde. Matematik, det var jeg god til. Jeg fik nok som en af de første et 13-tal i matematik i næste skole. Jeg kan kun huske det, fordi jeg troede ikke, det var noget særligt. Men så hejste man flaget på skolen. Og det synes jeg nok, det havde jeg ikke sådan lige set komme. Men de andre fag, det gik bare rigtig dårligt for mig. Og jeg tror, det der kom til at fylde så meget i mit liv i de der år, det var mors sygdom. Og det var et hjem, hvor så meget kom til at være fokuseret på den vej. Og der var så meget, der skulle gøres, som ikke blev gjort, og som jeg så måtte gøre. Sådan var det. Og det, ja, sådan var det, og sådan blev det altså. Så det er lidt mærkeligt at tænke tilbage på, men jeg tror, jeg var landet et andet sted, hvis mor havde ikke været så syg. Altså. Det tror jeg faktisk. Så det var på en eller anden fasong, så var det lidt kaotisk derhjemme? Jamen det var det jo på den måde, at far var en travl forretningsmand og ude at besøge kunder og en masse ting, der skulle gøres derhjemme. Og jeg fik vel også et stort ansvar pludselig derhjemme, når mor var syg og far var afsted og telefonen ringede, så var der mig. Og ja, der var sådan mange ting i det der, som gjorde, at det med skolegang, det blev noget meget, meget sekundært. Og jeg tror ikke engang mine forældre eller min far opdagede det. Altså han registrerede det ikke før, at jeg pludselig kom i realklassen, og det, ja, sådan blev det bare altså. Og jeg tror, jeg ved heller ikke, der har jeg jo aldrig spurgt nogen af dem, om mine lærere opdagede det. Ja, de opdagede jo, at jeg faldt i karakter og sådan noget, og det var lidt ligegyldigt det hele altså, men ja. Men sådan blev det, og derfor fik jeg aldrig en boglig uddannelse i den forstand. Men man kunne godt undre sig lidt over, at der ikke var nogen af lærerne, der måske tog lidt hånd om det og sagde, han har da brug for noget hjælp. Ja, jeg ved det ikke altså. Nu, det var jo en anden tid. Og det der med døden, der kom. Altså, Nexø havde jo på det tidspunkt min barndom en kæmpe fiskerflåde. Altså, havnen var fuld af fiskerkutter. Og hver vinter havde vi ligesom, sagde man, der forsvandt der en kutter jo. Og der var altså flere børn i skolen, som simpelthen mistede en far. Og der, man havde vel et andet forhold til det. Altså jeg kunne pege på nogle kammerater, ikke lige måske i min klasse, men i andre klasse, når hans far han døde. Altså ja, sådan var det. Og min mor var syg, og hun dør. Altså, ja, altså, jeg tror, man havde... Jeg ved det ikke, men hvis man vidste dengang, hvad man ved i dag om, hvad det betyder, så tror jeg, at der var nogen, der havde taget hånd om det. Men det var der ikke skolen på det tidspunkt. Hvor mange var I i klassen? Ja, den første klasse, jeg gik i, der var vi over 31, 32, 33 måske også. Det var den første klasse, men det er jo de store årgange efter krigen jo. Senere så i 9. klasse, der tror jeg, vi var knap 20. Jeg ved, det husker jeg ikke helt, men det sådan skønner jeg det altså. Så ja. Nå, men i hvert fald så var det så kaos, at du i hvert fald gik ud af 9. klasse. Og hvad skete der så? Jamen det er så der,
far havde brug for hjælp i forretningen, og der begyndte jeg altså i lære i fars forretning og stod, var lærling der i et par år, og skiftede så nu læreplads, så jeg kom til at fortsætte min læreruddannelse, eller den der handelsuddannelse, som det jo rent faktisk var, i en boghandel i Rønne, hvor jeg flyttede hjemmefra samtidig med, og ja, og der udstod jeg min læretid. Så man havde 4 års læretid på det tidspunkt. Og det var så, der var jeg så arbejdet faktisk nogle år som udlært, eller nogle tid, jeg kan ikke huske, men det var år, i hvert fald en del måneder, som udlært, og så blev jeg soldat. Så indkaldt, som man gjorde dengang. Det, at du flyttede hjemmefra, det faldt også lidt sammen med, at din far havde været enkemand i et par år eller 3. Og så kom der noget nyt ind i familien. Far fandt sig en ny kone og ville gifte sig med hende. Og det, sådan blev det altså. Og det er klart, at det var nok også, hun kunne så tage nogle af de opgaver, som jeg måske havde ved telefonen osv. I hvert fald så blev det naturligt, at jeg kom til at flytte. Og det var ikke min idé, at jeg skulle skifte læreplads, men det var fars. Og det tror jeg, det synes han, det var en god idé. Og det tror jeg faktisk også. Jeg kom til at lære rigtig meget omkring praktiske ting i forbindelse med boghandlen i Rønne, hvor jeg kom. Jeg lærte at lave tryksager, og fik meget, meget med papirarbejde at gøre. Og sådan noget, som jeg slet ikke kendte til, og som var nyt dengang. Det var før dengang, at man fik hele ark hjem, og så skar man dem 4 gange, og så pakkede jeg dem i A4-papir. Så gammelt var det. Så gammelt, så længe siden er det. Men det var jo, dengang havde man ikke et A4-begreb. Man havde nogle andre begreber. 8. del, 6. del og kvart. Men A4, det var en mere og mere fremover. I dag kan man jo gå og købe A4-papir overalt. Det er altid. Ja. Den uddannelse, som du havde fået i din fars butik, kunne det automatisk overføres sådan, at det, du havde opnået der, kunne tælle med i din uddannelse inden for boghandlen? Ja, det kunne det, fordi det dybest set er en handelsskoleuddannelse. Jeg gik på handelsskole i Nexø om aftenen fra kl. 18 til 20, tror jeg, det var. Og så det gik jeg i en del år, altså, hvor jeg simpelthen lærte en hel masse om regnskabsføring og om handel, og det var det samme i boghandlen, det var det samme ting, der ligesom var væsentligt inden for det at sælge bøger. Men jeg lærte jo også meget om bøger, jeg lærte om lædervarer, jeg lærte om kuglepind, ja, alverdens ting, altså, som vi solgte i boghandlen. Der var nogle forberedelser til din fars bryllup. Der var noget med en dato. Ja, altså, far fandt sig så en ny kone og skulle så giftes. Og de planlede så bryllup til at fortælle det min far mig, at det skulle være skærtorsdag. Jeg kan huske ikke årstallet, men det skulle det være. Og der fik jeg sådan en lille konflikt i den forstand, at det var teenageren, der boblede op. For jeg sagde, nå, jamen det er helt fint, jeg kan ikke komme med til jeres bryllup, fordi jeg har meldt mig som leder til en juniorlejr, en påskelejr. Og jeg husker, at min far, han blev lidt forkert i ansigtet, og han tog cirutten ud af munden. Det plejede han ellers ikke så ofte, men det gjorde han. Og nå, men det er sådan noget det. Når jeg lovede det, så ville jeg også holde det. Så enkelt sagde jeg det til ham. Så gik der nogle dage, og så blev jeg opsøgt af min bror Walter, som var 8 år ældre end mig. Og han tog fat i kraven på mig, og så blev jeg rettet ind. Og så kom jeg også med til bryllupet, altså. Det gjorde jeg. Så du må lige holde fri fra den her påskelejr. Og så kunne du jo tage tilbage dagen efter, eller hvad? Ja, altså der skete så også det, at Else holdt sin første trontale, og jeg fik lov til at låne bilen og køre ned på lejren efter bryllupet. Så ja, nej. Men det der med at være på den her lejr, det var jo noget, der betød noget for dig. Kan du sige lidt om, hvad der skete på den påskelejr? Ja, det kan jeg faktisk godt. Nu er det, fordi jeg kan faktisk huske en af bibelsimerne. Jens Simonsen, som er det senere blev præst her i København, han var studtol på det tidspunkt og var kæreste eller forlovet med en, som også hørte til i LMU Nexø, Hanne. Han holdt en bibelsim om Melkisedeks.
Det kan jeg huske. Og så kan jeg kan jo også huske nogle andre ting, men der var en hel del drenge og formentlig også nogle piger. Det kan jeg nu ikke huske. Altså, men det var der, og vi havde nogle gode timer. Det var lige ud ved Dueøje, der havde Kai Kjær Hansens mor et vandrehjem, og det var der var på, for der var varme i det, og det var der ikke nede på LM-lejren på det tidspunkt. Jeg husker også, at en af dagene var det tog, og der var en stort et fyr dernede, der sendte et togsignal ud. Bibeltimerne, det gik på, når der efter halvandet minut, så kom der et togsignal, så må man sige stille, for der ingen kunne høre, hvad man sagde. Så tæt var vi på det. Men det var nogle gode lejre, nogle spændende lejre, jeg tror, der har fået betydning for mange. I hvert fald synes jeg, at det fik en åndelig betydning for mig. Nu nævner du, at Kai Kær Hansens mor havde det der vandrehjem, men Kai Kær Hansen, han har også betydet meget for dig. Ja, han var en af dem, der kom i ungdomsforeningen og var leder i juniorkredsen. Før den meget ung leder, og det vil jeg sige, der skete faktisk det, at han var en meget dygtig fodboldspiller og spillede i en næste boldklub, og da han blev kristen, og det blev han meget radikalt. Så brød han med det at spille fodbold, fordi det kunne ikke forenes tidsmæssigt. Og det blev jo så i mit univers, at man skulle ikke spille fodbold og være kristen, samtidig med i hvert fald ikke i klub. Og det, jeg kan huske, hvordan han blev et forbillede for mig, også fordi der var nogen, der pressede ham til at komme og spille, fordi han var så dygtig. Og jeg husker, hvordan en fodboldtræner sagde til ham, jeg vil give dig et par nye fodboldstøvler, hvis du kommer tilbage. Og det ville han ikke. Og det valg, det har jo sat noget gang i mit liv, og jeg tror måske, det er derfor, at jeg aldrig kom til at spille i en klub. Men du har jo været rigtig glad for fodbold. Ja, det har jeg været, og det er jeg stadigvæk. Ja, ja. Men nu er det mest at se på, altså, fordi når benene er 75 år, så er de ikke til at spille fodbold. Det vil jeg bare lige sige. Man slår sig alt for meget, når man falder også, og alt muligt andet, så det skal man holde op med. Men Kai Kær, han var en rollemodel for dig der. Ja, det var han sammen med andre også jo, men han begyndte også at holde nogle bibeltimer, og det var sådan en frisk nyhed. Jeg husker en bibeltime nede på en lejr, hvor vi var, hvor han holdt det ud fra færdselstavler. Han var nok lige blevet 18 år og havde ja, og taget kørekort, og så holdt han bibeltime ud fra færdselstavler og viste dem. Det var sådan helt nyt. Og helt, altså sådan, man hører det virkelig efter, altså. Det gjorde man. Så han holdt bibeltimer ud fra hans egen hverdag? Ja, det må man sige, altså. Og det er at opleve et menneske, som jeg kendte ham vel ikke så godt før, men og så bliver jeg så radikalt omvendt, og er med, og sætter dagsordenen, når vi er sammen og snakker, og det synes jeg, det var det er en af de gode ting, jeg tænker tilbage på. Så var der mange andre også. Ja, en lærer som Arne Petersen, så havde jeg i skolen, han kom senere til efterskolen i Løvenkloster, og der var flere andre, som jeg sætter stor pris på, altså der Erik Sude Nielsen og Ingolf Munk og andre, som havde stor betydning for mig. Men Kai Kær, han havde nu også en formodning om, at du vidste rigtig meget om kristendom. Hvad var det, han prøvede at få dig overtalt til? Jamen, Kai var i gang med KFS ude på gymnasiet i Rønne Statsgymnasiet der, eller Rønne Statsskole. Og der havde han så kommet til at diskutere med sine 3.G's kammerater der, at de vidste ikke meget om kristendom. Og det mente de vidste rigtig meget om. Og så siger han, jamen, jeg kender en teenager nede i Nexø, som ved meget mere om det, end I ved. Og det troede de ikke på. Og så endte det jo med, at Kai kom måske til at tænke på, kan vide, om de vil sige, at de vil møde ham. Og så kom han og spurgte, hvis nu de ville møde mig, vil du så komme og være med og stille op? Og det vil jeg gerne, men det var sådan lige, jeg skulle tænke mig lidt om. Ja, så det har været gensidigt med god respekt fra begge sider. Dengang du blev færdiguddannet inden for handel, hvad skete der så? Ja, så blev jeg jo, kom jeg og var soldat i 14 måneder på Almegårds Kaserne. Og derefter rejste vi til København, for vi skulle prøve at være i København.
en tid, ligesom så mange andre. Og jeg fik et arbejde på et lager, og Birgit kom også, min kone, som vi var kærester eller forlovet på det tidspunkt. Hun kom med og arbejdede på Novo i en tid der. Og så blev vi faktisk gift i 1970. Kunne du sige lidt om, hvad det var for en tid, du var soldat i, og hvad du oplevede der? Ja, det var jo en tid, som vi kalder den kolde krig. Og vi oplevede faktisk, at der var meget, vi blev meget overvåget. Jeg husker, når vi tog afsted og skulle lave radiokommunikationsøvelser, så havde vi altid tre frekvenser med. Og når vi kom ud på øvelsen til at begynde med, så brugte vi den første. Og meget hurtigt, så kom der en støjsender på. Og det var nok nogle polakker og østtyskere. Jeg ved, at på et tidspunkt, de lyttede os af, men de lavede også støj, så vi ikke rigtig kunne høre. Og der sker faktisk det, at på et tidspunkt var der en sergeant, han blev så vred på det der, at de hele tiden ødelagde. Så han sagde noget volapyk på noget, der kunne ligne polsk. Og der blev helt stille meget, meget længe, for de kunne ikke forstå, hvad det var, vi sagde. Nå, men når det har så været støj nok, det på den første frekvens, så skiftede vi til den anden, og så til den tredje. Men det oplevede vi som chikane, altså. Rent chikane for ligesom at ødelægge vores radiokommunikation. Men det var også sådan, blandt andet var der nede i Persker, var der nogle lytterstationer, kaldte vi det, vogtet af hjemmeværnet. Og dem har jeg været med til at angribe, for de skulle lære at passe på jord. Så jeg kravlede rundt over mange marker med en maskinpistol på ryggen, og for at komme helt tæt på og smide en bombe, eller hvad vi nu skulle, altså. Og så, det har jeg oplevet rigtig meget. Jeg har været i militæret der på et tidspunkt, hvor der var meget, meget uro, også politisk uro, og den kolde krig var meget aktuel. Der var også noget med en invasion. Jamen, jeg var indkaldt på et tidspunkt, hvor russerne gik ind i Tjekkoslovakiet i 1968. Og det var jo en højspændt situation, for de prøvede jo, og man talte om foråret i Prag, og man talte om, at man ville prøve at frigøre sig fra kommunismen, men fik ikke lov til det. Og der var atmosfæren højspændt, og der var jeg jo altså soldat. Faktisk blev vi måtte ikke tage, vi havde ikke fri på det tidspunkt. Vi skulle være på kasernen, gå i kampuniform og klar til at rykke ud fra kasernen med meget kort varsel. Den skulle være tømt på lige ud af 30 minutter. Og det var sådan, så man, ja, altså man var bange for virkelig, at Bornholm skulle blive besat igen. Men det var ikke som 1956, hvor russerne gik ind i Ungarn. Der gravede man skyttegrave på kasernområdet. Det skulle vi dog ikke. Men det var så langt op over, så vi fik simpelthen, der blev sat ammunition, skarp ammunition frem på alle gangene, så vi kunne forsyne os, hvis det virkelig blev nødvendigt, at kasernen blev overfaldet. Så ja, og der var mange, jeg husker mange officerer, jeg gik ind for at spørge, der var et brev til mig inde på kontoret, og der sad officererne, og der blev røget rigtig mange cigaretter. Jeg tror virkelig, der var nerver på der. Og det var der vel også, fordi det kunne jo godt gå galt, og det var jo tæt på, altså. Men der var noget med, at hvis I blev angrebet på Almegårds kaserne, så skulle I jo ikke lige være der. Nej, altså vi havde et område ude i Almeningen, hvor vi skulle, det var sådan et aftalt område, det hed BSO, et beredskabsområde, hvor vi også skulle mødes, hvis vi var på orlov, og der blev indkaldt til, at der blev krig. Og vi spurgte jo, hvorfor skal vi ikke være derude, for altså, der kunne vi stå dækket af trækroner og sådan noget. Og så siger man, at man vil ikke risikere en udenrigspolitisk note fra Moskva, altså en optrapning af krisen, og derfor skulle vi blive på kasernen. Så det er lidt specielt at tænke på, altså. Men det var der, vi var der, og vi havde bilerne opmarcheret, og vi vidste godt, hvad vi skulle gøre for at komme ud, og vi kunne komme meget hurtigt ud. Og det var sådan en 30 minutters varsel. Jeg tror, vi kunne være ude på 10 minutter, altså. Det er for så meget var vi stillet op, og ja. Altså, I var virkelig i højt beredskab. Men der var noget med det der hjemmeværn, og tårnet på Dueodde. Jamen, i de der år øvede man også, vi skulle angribe det der radioovervågnings- eller
den overvågning, som var nede på duret. Og der, der skulle vi så angribe det, hver fjenden. Og der har jeg prøvet nogle gange at kravle ind over græsmarker og være sløret og komme helt frem for at smide en bombe, eller hvad vi nu skulle. Og så lå hjemmeværende og skød efter os jo. Og det var kun fordi, de skulle så opdage os, og så stands os altså. Men der har jeg prøvet nogle nætter at kravle derind over nogle våde græsmarker. Så det hjemmeværende var ført meget dygtige, og vi lavede lidt grin med dem, snakkede mere om deres madpakker end noget andet med det. Men det var jo noget med, at det tårn, der var på Dueodde, det var jo super specialiseret. Så der var noget med, at hvis det blev angrebet, hvad skulle der så ske? Ja, så skulle man have helt ødelagt, så ingen fjender kunne finde ud af, hvor meget de egentlig vidste. Men de vidste rigtig, rigtig meget. Og det er jo aldrig nogen, der rigtig har fortalt om det der, men det var jo et sted, hvor man kunne se langt, langt ind bag fjendens linjer. Så det var meget, for Warszawapagten var det et meget, meget væsentligt punkt at få udslettet altså. Så ja, det var et nøglepunkt, og det var hjemmeværnet satte stor kræfter ind på at kunne bevogte det. Altså, sådan som jeg har forstået det, så var det det overvågningssystem, som var det allermest super effektiviseret i hele Danmark. Ja, og nok mere end det, fordi det, altså, rent faktisk ligger det jo så langt inde i det fjendens område, som det gør, når man ligger på Bornholm og Sydbornholm. Altså, jeg ved jo, inde i Almenningen var der en radarstation, og den kunne tage alt, hvad der bevægede sig i Polen og i Østtyskland. Og den her kunne så nok komme endnu længere, altså. Så det var en spændende verden og spændende tid, altså. I legede ikke bare røversoldater? Jo, det gjorde vi jo også, og havde meget sjov med det, men det var klart, at det var alvor det her, altså. Så ja. Jeg har kravlet Bornholm rundt, det vil jeg bare sige. Jeg er også god. Ja, har du stadigvæk kontakt til nogen af dem, du var soldat sammen med? Nej, det er lidt mere. Jo, en har jeg faktisk. Ham var jeg til guldbryllup med forleden dag. Han hedder 48, og jeg hedder 59. Men ja, det er nok mere til, for han kom også i Luthers Mission, og ham mødte jeg så forleden dag. Vi kom til at sidde og snakke om de her gamle ting. Men ellers, man lever meget, meget, meget tæt sammen med mennesker i 14 måneder. Og så siger man, vi ses nok, og et eller andet. Men jeg har mødt nogle få stykker af dem, men det er aldrig blevet til et venskab, altså. Det vil jeg sige. Og det troede jeg faktisk. Men det, ja, så blev det bare ikke, altså. Hvordan var det at være kristen som soldat? Da jeg kom ind på den stue, hvor jeg skulle være, var der også en anden, der kom fra LM. Ja, ham kender jeg selvfølgelig også stadigvæk, men vi blev ligesom skiltet på et tidspunkt. Og han sagde til mig, vi bøjer knæ, når vi holder aftenbøn her, og læser, og så bøjer vi knæ. Og det sagde han, det er jeg med på. Det havde jeg nu ikke lige tænkt på, men det vil jeg gerne. Det skulle ikke genere mig. Så når vi sådan skulle i seng, så læste jeg, og så bøjer jeg knæ i bad. Han kom ikke til det, fordi han lå en overkøje. Men det skabte jo en vis respekt, altså. Det vil jeg sige. Det skabte, jeg har aldrig mødt nogen, der har hundet mig for det, eller det kan være, at de har gjort det, uden at jeg hørte det. Det ved jeg ikke. Men jeg ved det ikke. Jeg tror det. Jeg husker på et tidspunkt, mens jeg var soldat, der kom soldaterhjemslederen og spurgte mig, om jeg ikke kunne holde en bibeltime nede på soldaterhjemmet. Det var torsdag aften altid, fordi vi fik løn om lørdagen og fredagen. Der var ingen, der havde penge til andet end den gratis kop kaffe, de fik ned, når de gik til bibeltimen. Men der har jeg faktisk holdt bibeltimen for mine soldaterkammerater, også dem, der var på stuen med mig. Det var sådan noget specielt. Men det var måske også, fordi situationen var, at der var risiko for krig, og man var måske ikke helt så høj i hatten. Det oplevede vi i hvert fald under 68-oprøret, men der var så mange specielle ting. For eksempel jeg husker en af kammeraterne, han holdt land og folk, og han kom ved at snakke med. Og så spurgte jeg om morgenen, så når der var uddeling af post og sådan noget, så land og folk til 81, tror jeg han hed. Og så fik han det. Så spurgte jeg, hvorfor du er der ikke kommunist? Jeg sagde, nej, det var han ikke, sådan. Men så var han helt sikker på, at han ikke kom til sandskole. Men de ville ikke have kommunister ind for militæret der.
Så vi oplevede mange sjove ting der, altså. Ja. Men det er også klart, at livet og døden rykker tæt på, når man står og ikke må rejse fra øen, og nu det vi har øvet, det er pludselig, nu er det alvor. Så ja. Der var noget med, at dengang du var indsatssoldat, der var du også sådan lidt fungerende som bank. Jamen det var, fordi jeg var vel en af de få på stuen, der, der også havde penge om mandagen. Men fordi vi fik jo de der 42 kroner om fredagen, og når man sådan rejste på overlov, og man rejste gratis, så blev alle pengene nemt brugt på et værtshus. Så kom de stak med en tier, som jeg kunne give dem mandag morgen, når de kom tilbage. Så havde de også lidt til de første dage. Og det var jeg så. Jeg var bank der for dem. Men det var også sådan, at jeg på et tidspunkt begyndte at låne nogle penge ud, fordi de var staklerne, de havde fået brugt det hele, og havde ingen smøger og alt det her. Og da vi dengang, at russerne gik ind i Tjekkoslovakiet, der var der sådan en alvor over det, så der kom folk og betalte pengene tilbage. Det skulle ikke være sådan, at jeg kom til at miste nogle penge, hvis det, ja, at de gik til, altså. Så det, der var alvor over det, det vil jeg bare sige. Ja, det har jo også været lidt vildt, at det var. Man følte alligevel, det var så tæt på. Jamen, det vil jeg sige, altså. Og det er helt klart, interessen, politisk interesse, den blev vagt der. Altså, jeg husker altså, at vi havde nogle diskussioner også i noget, der havde noget undervisning, vi fik sådan noget om politik og sådan noget. Og der blev linjerne trukket op, altså. Det var i underoprørets tid også, så der var mange flipper, og der var mange, der holdt meget med dem over øst på. Men de var lidt tavse i den der tid, altså, det vil jeg sige. Ja, det er jo rigtigt. Det er jo der, hvor alting ligesom blev sluppet løs, og så alligevel var der risiko for krig. Det har jo også været en vild blanding. Og er det jo der, hvor stofferne begyndte at komme ind også? Ja, og det oplevede jeg mere årene senere, altså her. Men det kom jo altså. Og, altså for eksempel, dengang jeg var soldat, der skulle vi alle sammen være kortklippet. Der var ingen pardon. Af med håret og ingen ske. Det måtte man ikke have. Og det blev så senere lavet om jo, og det var jo, fordi det er modet begyndte at vise sig. Jeg husker en anden soldat, som altså han lå ikke i mit kompagni, han var tromslærer i en rockgruppe der, og han var dybt frustreret over, at han skulle nedklippes hele tiden. Men han ville godt have langt på. Men sådan var vilkårene altså. Var der mange, der kom overfra? Ja, det var der. Vi var jo selvfølgelig en del Bornholmer, men der var mange, der kom overfra. Altså det var, der var jo, jeg ved ikke hvor mange, men vi var nok flere tusinde soldater på Almegårdskaserne. Der var mange mennesker. Og så der var mange, der kom fra Sjælland og fra hele Danmark. Jo. Så. Siger du flere tusind? Jamen, det ved jeg jo faktisk ikke, men jeg tror, vi har været et par tusind eller 2100 eller 1900, eller jeg ved, altså et eller andet. Altså, vi var, når man sådan så og stillede op til kongens fødselsdag, for eksempel, på paradepladsen, der var vi mange, virkelig mange. Det kan jeg bare sige. Er der noget, du specielt tager med dig fra den der soldatertid? Nej, det er der jo ikke sådan andet end af. Det er jo lidt svært at få. Jeg har også tænkt på, hvordan kan man få formidlet det her, jeg nu har fortalt. Fordi det er ligesom, det er så fjern en fortid, så der er ikke så mange, der vil tænke på det. Men det er, at vi lever i et frit land, altså, det er også opkomstfyldt for nogen, altså. Og, ja, så. Ja, nej, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Jeg spillede i tamburkorps, da jeg var soldat. Jeg spillede trompet, og der havde vi også meget morskab ud af, altså. Jeg gik derfor fri fra alle normale vagter. Det satte jeg stor pris på. Og så havde jeg en gang ned på KFUM soldatermission, og var meget glad for det. Nu nævner du lige, at du spillede trompet. Kan du ikke lige sige lidt om, hvordan var du blevet musiklærer? Det gjorde jeg i missionshuset i Nexø, hvor vi havde et hornorkester, og der lærte jeg at spille, og jeg kom til at spille i orkestret meget hurtigt. Og jeg har været meget glad for at spille, og jeg har brugt det meget. Da vi kom til København, var jeg faktisk også havde spillet i orkestret der en tid, og det endte med, at jeg havde et juniororkester, hvor nogle af dem, som nu er voksne og pensionister i dag, de lærte at spille. Det er lidt sjovt at tænke på.
Men på Bornholm, der havde jeg også hornelever, lært dem faktisk at spille forskellige instrumenter. Og ofte i middagspausen, hvor vi, der var en mekaniker, kan jeg huske, han kom med sin basun, og så lærte jeg ham at spille i middagspausen. Og så kørte han på arbejde igen. Så vi havde det meget fint på den måde, altså. Det der med at spille instrument, var det noget, du har med hjemmefra? Ja, det tror jeg. Jeg spillede også klaver, og det havde jeg med hjemmefra. Det lærte jeg at spille hjemmefra. Men det var naturligt, at man kom til at interessere sig for musik og det at spille. Fordi det gjorde man også her i missionshuset. Og det var jo en drøm for en dreng at spille med hornorkestret dengang. Og du havde jo også en storbror, der spillede selvfølgelig. Ja, han var så rejst også de der år. Altså han arbejdede jo, de gift arbejdede og boede i København. Men det er klart, han spillede, og jeg havde jo hørt det som dreng. Så han havde øvelser derhjemme og så videre jo. Ja, så, men det var ligesom, vi gik den vej. Sådan skulle det være. Og det var Ingolf Munch, der lærte mig at spille det. Efter Anfeld Sange, hvor jeg begyndte at spille uden B'er og krydser, og så et B, og så et kryds, to B'er og to kryds, og så tog vi hele noget på. Du må lige fortælle mig, hvad var den første sang, du lærte at spille? Ja, men det er jo så specielt, og det siger nok noget om den stemning, det var den første sang, jeg lærte at spille på klaveret med to hænder. Det var Den Store Hvide Flok. Og det skyldes nok stemningen i mit barndomshjem, og nok også det er, at jeg vidste, og alle vidste, men ikke sagde det, ingen snakkede om det, at mor var så syg, som hun var. Så det lærte jeg at spille Den Store Hvide Flok. Og den spillede jeg for hende, og hun græd, men jeg tror også, det var en trøst. Det tror jeg. Men det var sådan lidt, den sang har faktisk haft stor betydning for mig i resten af mit liv altså også. Den Store Hvide Flok, vi ser. Det er jo Johannes Umbrings 7 af Brorson har skrevet salmen over. Den er næsten ordret efter den danske oversættelse. En fantastisk flot og smuk salme. Det var lidt af en tung sag og tung salme at skulle starte på. Altså, det var ikke Mester Jakob og alt det der. Nej, altså, jeg har sikkert også spillet nogle af de, men det var den første i LM's sangbog, at jeg lærte at spille med begge hænder. Det var mit valg. Det vil jeg gerne. Den vil jeg sige til min lærerinde, som det var en spillelærerinde. Den skal jeg lære. Og så lærte hun mig den. Så det var det. Var der B'er og krydser for den? Ja, så vidt jeg husker, så hvis det er Griegs melodi, og det var den, jeg spillede, så var der stod den F-dur, der var et B. Så du gik altså til klaverundervisning? Ja. Det gik bedre end skolen? Nej, det ved jeg nu ikke, men jeg tror... Altså, jeg havde måske lidt mere talent for det, end alt det andet i skolen også. Ej, det ved jeg ikke. Jeg har ikke så svært ved at spille. Når jeg havde hørt en spille en, så kunne jeg næsten spille den. Og det er jo en gave. Men ja. Altså, jeg har jo forstået, at den gave, den er faktisk gået videre til dine børn. I hvert fald har jeg hørt, at der er en rigtig, rigtig god rektor på KG, som er super god til at spille. Jamen, det er rigtigt. Altså, Birgit spiller, og jeg spiller, og vores børn spiller, og vores børnebørn spiller. Nogle af dem spiller, altså. Og det er noget, der er gået igen, tror jeg. Og det tror jeg, vi faktisk spiller alle sammen. Altså, når vi er her og skal synge en sang, hvem skal spille? Nå ja, så er det Jacob, eller så er det en anden, og så er det en af børnebørnene. Så spiller vi, og så synger vi. Men det er jo en fantastisk gave, og det er også med til at samle. Jo, ja. Det er det altså. Birger, jeg skal lige høre, hvornår mødte du Birgit? Ja, det er jo sådan en, det er en speciel historie. Jeg kan godt give dig datoen, jeg kan næsten også give dig tidspunktet. Nej, jeg vidste jo godt, hvem Birgit var, og vi havde jo talt sammen og kom sammen på LM-lejren i Pedersker, og hvor vi... Vi var så glade for at komme på ungdomslejre, og vi var glade for lejrelivet det hele taget. Og der mødtes vi, og jeg vidste godt, hvem Birgit var. Men vi var ikke kærester eller noget, og så var det en grundlovsdag, den 5.6.1966. Der kom vi til køre. Vi havde været til grundlovsmøde, hvor hornorkestret spillede, og Birgit var tilhører. Og så skulle vi køre en tur. Der var nogen, der havde fundet på det, og der var nogle andre, der gerne ville køre en tur sammen. Altså en anden dreng og en anden pige. Men Birgit og jeg kom også med. Og
det endte faktisk med, at vi kom til at holde i hånden. og vi gik en tur nede i Ybnestad, hedder det på Bornholm. Og der var nogle glatte sten, og der gav jeg Birgit en hånd, og den der har vi holdt fast i siden. Så den 5.6.66 gav jeg Birgit, da vi sluttede, og jeg afleverede hende på hendes værelse, og gav hende det første kys. Og så har vi kysset siden. Dengang I så ligesom fandt hinanden, det var jo før du kom ind til militæret. Ja, det er rigtigt. Altså, Birgit boede i Svanike på det tidspunkt. Det var om sommeren, eller der i juni måned. Og det var, hun stod i lære på et regnskabskontor, og vi var der sammen der og gik mange ture i Svanike. Og en af de første ting, vi skulle have afklaret, det var, hvis jeg skulle være missionær, vil du så med til Afrika? Og det er mærkeligt at tænke på, men det var noget af det første, vi talte om, fordi hvis det kunne lade sig gøre, så havde det nok ikke blevet os altså. Og det blev så også. Og Birgit var med på det med at blive missionær i Afrika, hvilket jeg selv troede, jeg også skulle. Og det endte jo med, at jeg blev missionær et andet sted, og Birgit var med hele vejen altså, og har taget det slæb, som det har været, at jeg har været missionær. Så det, ja. Men vi lærte hverandre at kende der, og året efter den 5.6.67, der fik vi vores ringe på. Så, ja. Og så blev vi gift i 1970. Men Birgit, hun kom der fra Østermarie. Men hun arbejdede i Svanike, og havde et værelse i Svanike, og det var deroppe ad trappen og ind ved døren, hvor jeg galant havde brugt hendes taske op. Der prøvede vi det der, det var lidt kajtet nok, men det lykkedes med et kys. Og det er lidt andet end at kysse en kusine, det skal jeg helt så sige. Men ja, det står meget klart for dig, hvordan det var. Ja, det gør det. Ja. Og det har jo været også lidt af en revolution jo for dig, at pludselig have en kæreste. Jeg kan sige dig, at Birgit er den ældste ud af seks søskende. Nej, fem søskende, undskyld. Ja, men der var sådan en kærlighedsbeholder, som trængte til at blive fyldt op, fordi hun havde mange opgaver med nogle mindre søskende. Og min kærlighedsbeholder trængte også til at blive fyldt op. Så det kom rigtig godt til pas for os begge to. Jeg tror, vi kærtegnede og kyssede og havde det meget, meget godt sammen der. Det er en mange, mange lang tid, altså, fordi det var simpelthen så stort behov hos os. At elske et andet menneske og blive elsket. Så, ja. Ja, og så kan man sige, at du havde en svær opvækst, kan man godt sige, med din mors sygdom, og Birgit havde mange opgaver. Ja, det tror jeg. Og det er klart, at når man er den ældste, og der hele tiden kommer en ny, så bliver der mange ting at tage hånd om, og mange ting, der skal gøres. Og ja, så jeg tror, vi var... Ja, jeg tror først også, at Gud har haft en finger med i spillet. Jeg tror, han har smilet, og så har han sagt, at det skal være de to. Og det tror jeg, det bliver rigtig godt. Det tror jeg. Det ved jeg jo. Altså, vi har faktisk været gift nu i 53 år. Så ja. Jo, og så kan man sige, at Birgit, hun var den ældste, men hun er også en, der var en effektiv arbejder. Det må man sige. Det var hun kunne bare tage fat på tingene, og kunne de ting, hun gerne ville. Og ja, og jeg blev til, og det gjorde vi jo i vores hjem. Så meget som nu, der var tid og kræfter til. Så det var bare sådan, som det skulle være. Altså. Da I blev gift, var I da flyttet til København, eller var det før I flyttede? Vi var flyttet til København, for vi skulle lige over og prøve, hvordan det var på den anden side. Og fik et job begge to, både hos Anna Hansen inde i Rosenvængs Siderallé, som så mange andre har boet. Og på et tidspunkt, så ville vi jo gerne giftes. Og det blev vi så 1970 i Pinselørdag. Og vi havde søgt en lejlighed meget længe, eller søgt efter lejlighed, og det var ikke sådan få dengang. Og vi havde faktisk ingen lejlighed, da vi giftede os. Og var sådan indstillet på at flytte tilbage til Anna Hansen. Og da vi stod efter brylluppet, som blev holdt hos mine svigerforældre, hos Birgits forældre, så ringede telefonen, og vi var ved at pakke bilen, og vi skulle afgøre, skal gaverne blive hos på Skrighalle, der hvor vi holdt bryllup,
eller skulle det med til København. Og så var der en lejlighed til os. Så også det havde Gud lagt ret for os på en fin måde. Altså. Og så flyttede vi hen på Østerbro i en af, ja, af kartoffelrækkerne i, et lag der, i en lejlighed der. Så I startede simpelthen jeres ægteskab med at bo i de meget eftertragtede boliger i kartoffelrækkerne? Jeg kan sige, at vores børnebørn, de har bebrejdet os. Hvorfor holdt de ikke fast ved det? Men vi havde slet ikke penge til det, og slet ikke mulighed for det. Og altså, ham, der lejede den midterste lag ud, for vi boede så på første sal, og der var en familie, der boede på anden sal og inde i stuen. Han ville ikke sælge det, han ville bare leje det ud og tjene penge på det. Altså. Så ja, det var... Men det er jo attraktivt i dag. Vi er jo glade for, at de der trapper ikke er der, vi skulle bo sådan et sted, for der er slet ikke gået for Birgit i dag, altså. Nej, og det var ikke, fordi det var sådan super store lejligheder. Nej, det var 31 kvadratmeter, tror jeg. Og bade, det var der ikke noget af. Og ingen varmt vand. Så det hele foregik med en kedel, når han varmede vand, og så var det tagevask i køkkenet. Og ja, køkkenet satte vi næsten op. Altså, fordi der var ingenting, det faldt sammen, og det var så muggent og mærkeligt. Så det fik vi nogen til at hjælpe os med, og noget IKEA-halløj fik vi sat op. Og ja, det var også der de år, vi fik en vaskemaskine. Naboerne under havde det, til at begynde med gik det meget godt, men da vores Jakob blev født, så synes jeg måske, det var lige meget nok, så fik vi vores egen, for den går, så var den til at betale, og sådan var det. Men der boede vi i nogle tider altså, og fik så en lejlighed, også da vores datter blev født, en lejlighed ude i Hvidovre, hvor der var varmt vand indlagt, og en lidt flere kvadratmeter, men ikke så mange flere. Så vi er begyndt småt, og kan godt, det var en dejlig tid. Vi vil nu slutte andet afsnit af